sound. Ja, jeg må bare tage til 4. Ja, for jeg tager til 4, men der er sin niveau. 4. Ja, hvad der var det for det? Du siger, jeg er fittig til at lege. Hvad siger du, jeg er meget. Ja, alle heldes med fotografi. Ja, for jeg tager til mig ud til 4 niveau. Alright. Jeg er på grund af det, så finder jeg Queenie. Hvad siger du, så finder jeg Fanua. Man vil tage på mig. Reggae style in one word. Right. Yes, man. I'm the rose, oh Miss Precise.